Hej og velkommen til Z10. Jeg er Milo Nansari fra HTX Køge, og jeg skal nu fortælle jer om opgave 2. Så i opgave 2a skulle man finde en ligning for den cirkel, der har et centrum 6 minus 1, og som tangerer med linjen og ligningen 2x minus 3y plus 12 er lige mod 0. Så til at starte med, skulle man så omskrive linjens ligning, så der står 7 er lige mod ax plus b. Så det jeg så startede med, var at trække 2x fra. Så der stod minus 3y plus 12. Og så trækker jeg 12 fra. Så der så stod over på højre side minus 2x minus 12. Og så fordi der stod minus 3y, vi vil godt have den ene y, så vi dividerer med minus 3. Og så gør vi så med hele ledet i højre side. Så er den endelige ligning så y er lige mod 2/3 x plus 4. Så for at kontrollere dette, så tager vi så den givne ligning i sin originale form. Og så kontrollerer vi med GeoGebra. Som man så kan se her, så skærer den på 4, som der også stod i Word. Lige der. Og den har en hældning på cirka 2/3, som også var det der stod. Som også var det vi fik frem til. Så for at finde radius, så skal vi bruge distanceformen. Grunden til at vi bruger distanceformen, det er grund af at det er for at finde distancen mellem et punkt og en linje. Så a, det er så vores hældning, og x, det er så vores x. Det er x, ja. Og så er det så b, som så er vores skæring, og y, det er så vores y. Og vores x og y, det kommer så fra cirklens radius, som vi har her. Det er x, og det er y. Så det er bare om at indsætte tallene og regne det ud. Og så har vi en distance på 7,488453. Og for at kontrollere det her, så tager vi lige cirkelværktøjet. Så tager vi med 6 minus 1, hvor centrum skulle være. Og så går vi ud til linje. Og så hvis vi lige tager linjestykkeværktøjet, så på vi kunne se, at tallene er nogenlunde det samme. Det her er det så afrundet herinde. Så det passer. Og nu på grund af det her, så kan vi nu fuldende cirklens ligning, som hedder x minus a i anden plus y minus b i anden er lige mod radius i anden. Og så har vi så lige indsat værdierne. A og b er jo selvfølgelig vores radius. Så der står x minus 6 plus y plus 1 i anden er lige mod 7,88453 i anden. Og dermed er opgaven fuldendt. Og så går vi videre til opgave 2b. I opgave 2b fik vi så at vide, at vi skulle løse ligningen. Og det her var sådan en givende ligning. 5 divideret med 2x minus 3 er lige mod 8x divideret med x, parentes 2x minus 3, parentes slut, minus 10 divideret med x. Så til at starte med, så kan man så se, at 8x og x, de går ud med hinanden, når der bliver divideret med x. Så står der bare 8 divideret med 2x minus 3. Så vil vi godt have 5 til at stå alene her. Så skal vi bare gange med nævneren. Så er der 2x minus 3. Og det skal vi så gange med, også på højre side. Så at den her så 2x minus 3 og 2x minus 3. Så her, så går 2x minus 3 så ud med de allerede eksisterende 2x minus 3. Og så her, det forbliver det samme. Så her står så 8. Og ja. Så skal man så gange med x for at få 10 til at stå alene. Og det gør man så i alle steder. 5 gange x, 8 gange x. Og 10 divideret med x gange x.
Så her står så 5x er lige med 8x minus 10, parentes 2x minus 3, så ganger jeg ind i parentesen. Så står der 8x minus 20x plus 30, så står der så minus 12x her, og så vil vi godt få alle x'erne til at komme over i venstre side. Så det vi så gør, er at vi plusser med 12x, så står der 5x plus 12, det giver så 17x, og så vil vi så dividere med 17 på begge sider. Så står der 17x divideret med 17 er lige med 30 minus 17. Så det vil sige, at 1x er lige med 30 divideret med 17. Så det vil så sige, at vores løsning, det er 30 divideret med 17, eller 1,7647. Og vores grundmængde, det må så være alle reelle tal. Og her er vores kontrol. Så ved vi så, at begge sider giver 9,444, hvilket er rigtigt. Det var så alt, hvad jeg havde for i dag. Mange tak, og have en god dag.